analyzer tilbehør til Freedom Dive Computer eller Bottom Timer. Det har markedet ventet på rigtig længe. Der er mange, der har forsøgt nogle gange et godt stykke tilbage, men det her, det er jo fornuftigt. Det er bare nogle to analysatorer, der sidder her i, uden noget dækket der, og selvfølgelig kobling til din Divesoft kobling computer, hvor du normalt lader den op, eller tager data ud, eller opdaterer software eller et eller andet. Så eneste du skal gøre, hvis du vil analysere din Nitrox-flask, er, når du har den her tilbehør, som er selvfølgelig meget, meget billigere, end at købe en hel analysator med skærm og alt det der fisk i. Det her kobler du til, lige så vel som du kobler det til, når du skal lade den op, eller lave en softwareopdatering, eller for eksempel hvis du køber den der tilbehør til at sætte den på en rebreather. Nu er analysatoren koblet til. Vi går ind i menuen, og så siger vi ned til, jeg håber I kan følge med, ned til, undskyld, det var lidt for meget, ned til apps, og siger analyzer. Og så skal vi først kalibrere den, tryk på kalibreringsknap, så skal vi lige vente til millivolten er stabil, confirm when stable står der, jamen det er det, stabil, 21%. Nu er den kalibreret, så kan vi lige se, hvad der er i den her flaske. Proceduren er det samme. Tænder fra flasken lige så stille, med samme flow, som når du puster let på dine fingre. Det skal du kunne mærke her, det er fint. Og så stiller vi bare den her på. Og så kan du se, at den løber op. Den skal nok falde rundt omkring 30, og det har været den 50, vi har toppet op. Perfekt. Jamen det her, det kan man jo ikke undvære, hvis du har en Divesoft computer eller bottom timer, så her, det er jo en perfekt til det, tilføjelse til det. Så kan du analysere dine egne gasser. Så køb den i dag.